Kommer til gangster news. Vi spytter nyheder, det skulle vores sprog. Kan vi spørge politik til massen? Hold øje med beats, vi lægger lort i sandkassen. Robert F. Kennedy, han sidder i stol. Anti-vaccine, nej, jeg selv, han er imod. Sikre sprøjt, men spørgsmål i hans gear. Debatten blusser, men hvorfor står vi her? Misinformationssprøjt, det kan være ret hårdt. Men er vi kloge nok, når vi vælter deres kort? Hvorfor det? Danmark vinder over Brasilien i håndbold, what a heat. Drengene, de sætter fart på et beat. Kampen er tæt, men vi scorer som et mål. Fra Algeriet til Italien, vi er suveræne som et holo. VM-drømmen lever videre, det bliver en fest. Men hvor lang tid kan vi holde det her, det bliver en test. Som om Trump møder Netanyahu, sker der magi. Jerusalem runger, nyt kapitel i DSI. Diplomati i spil, men hjertet slår ved produkt. Globale effekter, det er ikke bare en konstrukt. Der jakken er klar til at danse gennem stykker. Men vil de kaste terninger, eller blot hygge? Hvorfor det? Trollerne kommer til gangster news. Vi spytter nyheder, det skulle vores sprog. Kan vi sport og politik til massen? Hold øje med beats, vi lægger lort i sandkassen. Jo, velkommen til gangster news. Vi spytter nyheder, det skulle vores sprog. Kan vi sport og politik til massen? Hold øje med beats, vi lægger lort i sandkassen. Robert F. Kennedy, han sidder i stol. Anti-vaccine, nej, jeg selv, han er imod. Sikre sprøjt, men spørgsmål i hans gear. Debatten blusser, men hvorfor står vi her? Misinformationssprøjt, det kan være ret hårdt. Men er vi kloge nok, når vi vælter deres kort? Hvorfor det? Danmark vinder over Brasilien i håndbold, what a heat. Drengene, de sætter fart på et beat. Kampen er tæt, men vi scorer som et mål. Fra Algeriet til Italien, vi er suveræne som et holo. VM-drømmen lever videre, det bliver en fest. Men hvor lang tid kan vi holde det her? Det bliver en test. Som om Trump møder Netanyahu, sker der magi. Jerusalem runger, nyt kapitel i DSI. Diplomati i spil, men hjertet sover ved produkt. Globale effekter, det er ikke bare en konstrukt. Der jakken er klar til at danse gennem skygger. Men vil de kaste terninger, eller blot hygge? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Trump møder Netanyahu, sker der magi. Jerusalem runger, nyt kapitel i DSI. Diplomati i spil, men hjertet sover ved produkt. Globale effekter, det er ikke bare en konstrukt. Er jakken er klar til at danse gennem skygger. Men vil de kaste terninger, eller blot hygge? Hvorfor det?